Hej alle sammen. Mit navn er Per. Kasper. Og rigtig hjertelig velkommen til episode nummer 36 af Cashewpie SMP. Rigtig hjertelig velkommen til denne episode. Rigtig så skulle den her selvfølgelig have været ude fredag. Men jeg har simpelthen ikke kunne uploade den eller optage noget som helst, fordi jeg har haft en tysk del og en masse andre mennesker, som lidt har gjort, at som har forhindret mig i at optage. Men jeg er back on track, og vi skal have lavet en forhåbentlig rigtig nice episode. Jeg har nogle planer for episoden. Først nogle små ting, men ellers så ved jeg ikke, hvad vi skal lave, så vi skal over til det hellige træ lidt senere for at vide, hvad det er, vi egentlig skal lave der. Der er ikke sket så meget over ved mobfarmen, så jeg synes ikke rigtigt, jeg behøver at vise så meget der. Vi kan bevise de drops, vi har fået. Jeg har ikke stået så meget af FK, men det er nu egentlig bare meget rart at have den. Jeg skal have nogle enderpølser. Det kan godt være, at vi også kommer til at stå lidt der. Men i hvert fald, først og fremmest, så skal jeg lige have vist nogle ting her. Nu tænker I, hvad er det her sted for dem, der ikke rigtig følger mine streams? Det her sted, det skal forhåbentlig på et eller andet tidspunkt, når det er, at jeg er færdig med at bruge beacon over ved fængslet, så jeg kan instamine alt det her. Så skal det her udhules og blive til mit donationsrum. Og hvad er det der? Hvem er det der? Vi kan godt se, at det er et skin. Men hvem er det? Det er simpelthen dem fra mine streams og andre Cashewpaders og andre streams. Ved godt, hvem han er? Det er KasperYT.dk. Og jeg har simpelthen bygget en statue af ham. Og det var simpelthen fordi, at på en af mine seneste streams, så donerede han 1.750 kroner. Er det ikke lige vanvittigt? Jo, det synes jeg godt nok lige der, og vi kan lige så godt grave lidt nu her imens. Og det var bare en helt normal søndagsstream. Hvad var det? Ved at være morgen, eller? Ej, det var nok eftermiddagen. Ja, så sad jeg og streamede der, og så pludselig så popper der nogle donationer op af KasperYT. Og han havde også været inde, og jeg så Nico stream på et tidspunkt, hvor det var, han også var inde og donere, og så tænkte jeg, åh nej, this is not real. men så for at takke ham, så byggede jeg simpelthen den her statue på streamen. Så det er fint nok, der er ikke noget der. Og igen, tusind tak til dig, KasperYT.dk. Det er helt utroligt. Det var den her statue, og den kommer forhåbentlig til at blive her. Så har jeg siden sidste episode ikke lavet noget som helst nede ved fængslet. Men vi skal sådan set bare starte lidt ud her med at fikse nogle ting her ved basen. For det første så skal vi have gjort sådan, at vi også starter deroppe på øen, når det er, at vi kommer ud fra portalen. Så skal vi ikke lige gå lidt i gang? Jeg skal ikke snakke alt for meget nu, fordi så gider folk ikke se den. Vi vil gerne at der bliver lavet noget. Så 2 sekunder. Hvis I ikke har lagt mærke til det, så er jeg desværre den dårligste til at få afsluttet projekter. Det bliver vi altså også nødt til at gøre noget ved. Og så begynder vi at blokke os hele vejen derop. Jeg har taget en spand vand med, for en sikkerheds skyld. Så let's go. Det var ikke nok med en stack. Så er det godt, at vi har lidt flere blocks. Så. Og vi er oppe. Super. Og det er godt nok længe siden, jeg har været heroppe. Har vi jo nogle spændende ting? I hvert fald ikke noget obsidian. Hvorfor skal de have vejen til? Nå, okay. Jeg har taget 12 stykker obsidian med. Du skal ikke være 1, 2, 3. Så er det sådan der. Og så bare fordi jeg så ser det lidt godt ud. Og lad os se, om den her stadig virker. Hvis jeg bare lige finder de her vines. Det ser sådan ud. Men lad os lige hurtigt prøve en gang. Det gør den. Hvad med den anden vej? Det gør den. Super.
Og så skal vi lige tænde den. Og så må vi altså håbe. Vi håber virkelig, at det virker. Åh, kom nu. Okay. Hvad så, når jeg går ind igen? Hvad sker der så? Kommer vi ned eller op? Oppe, sådan. Og så skal vi egentlig bare ned igen. Og den næste ting, vi lige skal have gjort, det er at få fikset hullerne i bjerget. Enderman, creepers og jeg ved ikke hvad, har simpelthen bare destrueret dem helt vildt. Så nu ved jeg, jeg ved jo ikke præcis, hvordan det skal se ud, men altså, det kommer til at se godt ud alligevel. Så lad os bare lige prøve lidt. Og jeg ved ikke, jeg synes rent faktisk, det er hyggeligt at terraforme. Sådan der engang. Og så sådan der. Sådan der, og så fortsætter vi bare. Jeg har lige gået en runde om alle bjergene her. Og jeg tror, jeg har fået alt med. Og så her, så var der jo sådan en stor... Der var faktisk ikke engang nogen væg eller noget, så det fik jeg lige lavet, og det ser altså en smule bedre ud. Tror dog lige, vi skal have noget cobblestone ind i det, og så... Sådan er en smule bedre. Lidt mere cobblestone. Og creepy loop. Okay. Super. Næste ting, vi kan lave her rundt omkring, er at få lavet alt det her til græs, fordi det ser ikke godt ud med et stort stenareal. Så lad os lige hurtigt få gjort det med en bitte timelapse. Bare en lille hurtig en, okay? Jeg fik lige fyldt alt det her ud med jord, som I så på timelapse, sådan. Og det ser, jeg synes allerede, det ser meget bedre ud, i stedet for at det bare var sten. Ja, nu tænker I, jamen det er ikke særlig meget, der ændrer jo. Nej, men stadigvæk, at det ikke bare sten over det hele. Det er rart. Men jeg har her valgt, at vi skal have i hvert fald en eller anden bygning. Indtil videre har jeg bare sagt, at det er et hus, men... Ja, et hus. Et hus, men vi må se, hvad det bliver til. Og hvis jeg lyder lidt anderledes lige nu, så er det fordi, at det er om morgenen, jeg optager det her, så nu ved I det. Men jeg holdt en stream, efter jeg havde fyldt det der ud. Og på den stream, så fik vi spillet en hel del herinde på Cashewpire. Men inden jeg lige viser noget af det, vi har lavet, så synes jeg lige, skal se det her klip fra streamen. Som omhandler det her with skull. Er nogen skulltis der nu? Skal vi lige se, om vi kan få et skull? Så hvis vi gør det. Bare lige for sjov skyld. What the fuck?
Okay, det her, det skal stream highlights. Jeg synes i hvert fald, det var lidt sjovt, at jeg bare callede den. Altså, fik jeg bare et skål. Men i hvert fald, det var rigtig nice. Men vi fik også lavet noget hernede. Og der står æsler. Og vi har simpelthen lavet det her færdigt. Og vi har nemlig også fået fanget og breedet nogle æsler hernede. Det skal nok blive godt. Og det er også bare, hvis jeg skal transportere f.eks. clay fra mesaen, så kan jeg masser plads, hvis jeg også tager kister på dem jo. Så det er super, det fik jeg lavet med en smule hjælp fra Spirit. Men nu hvor vi snakker om Spirit, så var det ham, der satte gang i det her. Og I kan simpelthen alle sammen se, at det ikke er fuld groet. Hvad sker der? Det var fordi på streamen, så valgte Spirit at lige lave et form for eksperiment. Han spurgte mig sådan, hvor meget weed tror du, eller hvor meget brød tror du, du kan få for at høste hele din, din mark her? Så sagde jeg, halvanden stak, tror jeg, det så ikke ud til at være særlig meget, synes jeg selv inde i mit hoved. Så kan han så sige, høste det hele. Og det her, det, og så fik vi så lige plantet det igen selvfølgelig. Så nu ender vi bare lige på, det gror. Det her, det var de seeds, vi havde tilbage, efter at have plantet det hele. Og det her var alt det weed, vi fik. Jeg har ikke lige lavet det om til brød, fordi jeg ved ikke rigtigt, om jeg vil lave det om til brød lige nu. Men vi regnede vist ud til, at det var 10 stacks brød eller noget i den stil. Så jeg var langt fra rigtigt. Men det var sådan set det, vi fik lavet på streamen. Nu skal vi over til et hellige træ og høre, hvad det egentlig er, vi skal lave. Hvad laver skal du? Episode nummer 37. Hej KJ Jasper. Du skal i denne episode begynde på noget i spawn. Du har lavet det før, men det skal ikke forhindre dig at lave det igen. Det er Death Games. Endelig. Men hvorfor har jeg ikke selv tænkt på at lave det før? Vi er næsten alt for langt inde i sæsonen til at begynde på det. Nå, whatever. Okay. Death Games, det skal nok blive sjovt. Jeg elsker at lave ting i spawn. Så længe det ikke brænder ned, ligesom min skov her. Har jeg stadig ikke fikset. Jeg arbejdede lidt over min base i stedet for. Men one day. så lad os lige finde et sted til, hvor det er, at vi kan placere Death Games. Så lad os lige have fundet et sted. Hvor kan det være? Jeg synes, det er her, hvor tingene sker i spawn, men jeg vil gerne have udvidet det lidt til andre steder. Men hvor er der plads? Vi kan måske lige kravle herop en gang. Vi lader den derop! Ej, hvor kan vi lave den? Det kunne være fedt at placere det der, synes jeg. Men så skal jeg lige have skrevet til Jude. Jeg gider ikke rigtig placere det der, fordi der skal Jude ikke lave noget. Ikke så meget plads her. Det ville være underligt at placere den der. Det her, det er mest til andre ting. Okay, jeg skriver lige til Jude en gang. Om jeg ikke lige må købe det, eller så skal vi lave det et andet sted herover. Man kunne da egentlig godt lave det her, hvis man fældte det her træ, kunne man ikke? Jeg ved ikke, om det kommer til at ryge ind i Breums hobbithule, hvis jeg skal lave noget. Okay, lad os lige prøve en gang at grave ned her. Hvad kommer vi ned til? Her, så kommer vi ind bag min shop. Okay, hvis vi laver det her, så er vi plads. Ja, så lad os gøre det. Det synes jeg. Det lyder som en plan. At lave det. Ja, her. Nu skal jeg bare have fundet på et design og sådan noget. Jeg tror, vi køber noget wood style. Det, ja, lad os gøre det.
Okay. Det her er sådan, det ser ud til videre. Vi har fået lavet rammen her. Og det ser sådan set ret godt ud allerede, synes jeg. Ikke så forladt endnu, men det skal nok ske. Det skal nok ske. Ja, det skal nok komme til at ske. Vi skal i hvert fald lige have lavet nogle stairs, fordi det hjælper. Jeg synes altid, det hjælper med at få det til at se lidt ødelagt og ting og sager ud. Man kan for eksempel starte med at gøre sådan der, og sådan der kunne man gøre, og den her, den kunne måske være en dark oak log. For at få det hele til at se lidt hulter til bulter ud. Og så kunne man eventuelt lige, hvad kunne man så have deroppe? En omgang. Hov, hvor blev mit dark oak nu af? Der. Og kørte det over, eller hvad? Ja, det vil jeg sige. Og så kan man selvfølgelig også lige her have. Ah, det kan man ikke. Glem hvad jeg sagde. Sådan der, møg bager. Og her, så ved jeg ikke om vi skal have det her eller en dør. Vi kan lige prøve med en dør. Og ja, the chocolate door. Tja, prøv lige med en anden dør. Whoops. Spruce door. Flot der. Ja, okay, vi tager spruce-døren, det synes jeg. Det ser sweet ud. Lækkert. Lad mig lige arbejde lidt videre, og den I'll see you in a minute. Okay, jeg er nået en hel del videre siden sidst. For det første, så hvis vi tager et kig her om bagved. Så har jeg fået lavet redstone'et her. Det har jeg set i en tutorial, og den vil jeg linke nede i beskrivelsen her det. Så I også, hvis I har lyst til at lave det, så kan I finde tutorialen der og så videre. Men nu er det nat, så nu vil det sige, at der er cirka 10 minutter tilbage, til vi kan se, om det rent faktisk virker. Fordi det fungerer også sådan, at der lige nu, der har jeg en jordblok, eller sådan en her græsblok i kisten derinde. Og hvis det skulle virke rigtigt, så skulle den ryge ned, fordi vi har hopper der. Så når det er, så skulle den ryge ned og ind i den her dispenser, dropper. Og så vil der komme en af de her ting her. Fordi så recycler det. Og så har jeg fået lavet lidt videre på huset. Det ser lidt mere smadret ud. Og generelt bare godt, så har jeg lavet infokister, og så der skal jeg gearet være. Og her, så har vi græsblokken. Og så er jeg bare lige ved at dekorere det lidt, og skal til at sætte cobweb. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal have herover. Om jeg bare skal have nogle hayblocks eller sådan noget, for at... jeg ved det ikke, eller sådan noget. Jeg ved det ikke, hvordan ser det ud i forladt hus ellers? Jeg ved det ikke. Nå, det må jeg lige finde ud af. Jeg arbejder lige lidt videre, og så vender jeg tilbage. Når det er, at vi rent faktisk ser, om det virker. Og det var simpelthen Death Games lige her. Vi kan lige tage et kig på, hvad det egentlig er, jeg har lavet. Nu hvor jeg lige ser ud på terrassen. Så kan jeg lige se, at vi skal have et blot. Super. Jeg har sat en masse cobweb her, fordi her var hjørnet, så er det bare, der er klamt. Så har jeg sat det der ved vinduet. Og ellers bare rundt omkring, så det så stod ud. Og det her, det fandt jeg ud af, at det virkede helt fint. Jeg skal have skrevet infobog, og så skal jeg lave noget Death Games gear. Men det gør jeg simpelthen off-cam eller på en stream eller noget i den stil. Så det vil sige, at episoden er ved at være slut. Husk nu at give videoen et like. Det støtter mig altså virkelig meget. Det tager 2 sekunder at gå ned og trykke på den. Gør det nu bare lige for min skyld. Og for jeres egen skyld. Fordi så bliver jeg glad, så kommer flere videoer. Og det gør bare det hele bedre. Men tusind tak fordi I giver sig med. Update her på bygningen. Laver videre på streams. Og det her, det skal lige fikses selvfølgelig. Synes selv, den ser ret så godt ud, så skal vi have skrevet skilte og så videre. Men det kommer vi til på et andet tidspunkt. Ellers så ses vi meget snart. Hej. Adios. On the way down.
Before we have a sun, then we'll